Halløj, halløj. Det her sker ikke så tit. Jeg tror faktisk, det er første gang, men jeg synes lige, at nu er det på sin plads at komme med en lille video og høre fra hesten selv, mig undertegnet Christoffer Smits. Jeg er en del af et fantastisk team, som har sat en ny dansk rusmiddelbehandleruddannelse på benene. Den går i luften her 15. april. Vi glæder os helt vildt. Vi er super stolte over det, vi har sat sammen. Og vi glæder os rigtig meget til at byde de tilmeldte indenfor. Vi har et par pladser endnu. Vi lukker for tilmelding præcis om 7 dage, det vil altså sige den 17. marts. Det er en uddannelse, som dækker det hele. Vi har alt med. Og alt det der kan du læse om. Du har sikkert også hørt mig sige det før i opslag på Dansk Rusmiddelinstitut. Vi er en række folk, der står bag det og udbyder altså uddannelsen som et konkret bud på at løfte behandlingskompetencen i Danmark, når det gælder afvikling eller arbejde med afhængigheder. Se, det jeg egentlig vil med den her video, det er at sige, at der har været nogle kommentarer løbende til de her opslag, og de er mere end velkomne. Altid, naturligvis. Men lidt ærgerligt synes jeg dog alligevel, at nogle af de her opslag har handlet om, hvorvidt uddannelsen er akkrediteret. Er det reelt en uddannelse? Hvad med de her ETCS-point osv. osv.? Det er super fint, at man går op i det, og det er meget velkommen, at man spørger til det. Det har aldrig været meningen at lave en uddannelse, hvor det er vigtigere at få papiret end værktøjet i hånden. Så hvis ikke du er praktiker, hvis ikke du er interesseret i reelt at gøre en forskel, og at det er mindre vigtigt, hvad der står på papiret, end hvad du faktisk får i hånden og kan gøre, når du sidder og arbejder med den, der har afhængighed, så er det her ikke en uddannelse for dig. Til alle jer andre, og det er jo nok jer, der sidder med opgaven, for I forstår udfordringen, så er I mere end velkomne. Og bare lige for at slå det fast, ja, det er en certificering, og ja, det er en uddannelse. 13 moduler, 39 dage, ud på gulvet og prøve de her evidensbaserede teknikker af. Velkommen til jer, der har lyst. Og til alle jer andre, fortsæt med at stille spørgsmål, men halv gas med alt det her omkring uddannelse og akkreditering. Kom og vær med, se hvad det kan, find ud af det selv. Til jer, der har den lyst, I er meget velkommen.